Hej så folkens, det her det er Saki LP. Vi har valgt at starte den her nye YouTube-kanal op, fordi vi gad godt at filme Minecraft og sådan noget. Og så har jeg også min bedste ven med, han er også med på den her YouTube-kanal. Han hedder Skriver 200 herinde. Hej. Nå, hvad skal vi gå i gang med? I kan først se vores hus. Kom, Alexander. Og jeg... Ind! Der er en heks. Okay, jeg dræber den. Jeg fik gift på mig. Det har jeg også fået. Og så kommer der et skelet. Det er lidt noget lort. Sådan. Okay, cool nok. Nej, der er en creeper. Den er vi nødt til at dræbe helt. Ja. Men Mark, pas på. Godt, den sprang ikke. Nå. Nej, de kan jo ikke springe noget. Og det her, det ligner sådan et vandtempel. Synes vi i hvert fald selv. Nå, nu går vi indenfor herinde i vores sukkerkanes farm. Det er så herinde. Der er faktisk vokset meget, Alexander. Så bare vokse en gang til, så tager vi det. Nå, og hvis I ikke kender den her server, så er det Pengeby, og IP'en, den skriver vi i beskrivelsen. Jeg høster lige meget. Og så er der også heroppe, så har vi også en bitte farm, men det var bare lige for sjov skyld. Det er sådan, at vi kan finde nogle æbler. Derfor har vi et træ. Wow, Alexander, har du set træet heroppe? Shit, det byder på meget. Hvilket træ? Heroppe. Nej. Fucking fedt træ. Ej, det er dækket vores hule. 600 for noget string. Seriøst. Ja, og det er mig, der lavede aktionen. For 48 string, 600 kroner. Har du sagt, at der kommer IP ned i beskrivelsen til den server her? Ja, altså IP'en kommer ned i beskrivelsen. Ja. Så kan jeg lige vise min storebrors hus. Nå ja, min storebror laver vist også en YouTube-kanal på et eller andet tidspunkt. Der kommer jeg også til at være med i nogle af hans videoer. Det gør jeg også. Ja. Han kommer også til at være med i nogle af de her videoer. Men det bliver mest mig og Mark, der laver dem. Ja. Og det bliver nok også mest bare ham og så måske en, der hedder Boys. Nej, jeg ved ikke om Boys, om han også gør. Tror du? Ja, det er hans hus, tæt på vores hus. Hvis der I vil bo sammen med os, så kan det godt være I på det. Så skal vi i hvert fald lige finde et nyt hus. Okay, jeg er lige på vej op og kigge på Niklas', for det har jeg ikke set endnu. Og vi kommer også til at lave alle mulige andre serier, som for eksempel UHC på Hypixel. Der kommer der også til at være IP. Ja, stadigvæk Minecraft, som sagt, som jeg sagde før, vi kommer også til at gå udenfor. Ja, vi kommer til at lave nogle udendørsaktiviteter, for eksempel fodbold og sådan noget. Ja, fodbold, det kan vi godt. Og det laver vi meget af sådan nogle fodbold. Men måske kommer der en af vores venner med os, men det er ikke sikkert. Jeg er forresten snottet. Og hvis jeg lyder sådan lidt, at jeg er ondt i halsen, ikke også, fordi jeg var syg og... Det herinde, det er hans storebrors hus. Au. Mark, prøv lidt tilbage i mig. Prøv lidt 2 sekunder. 2 sekunder. Ja, det er så vores farm. Monster spawner farm. Jeg havde lige præcis en stack 3 og så 8. Fedt. Ja, men vi har også lavet det her i lang tid, men der kommer også andre videoer med Skyblock og ind på Hypixel og... Skywars. Ja.
2 sekunder. Det her det bliver godt nok ikke en særlig lang video, fordi jeg skal snart til hjemme op på min moster. Men så kan vi se, om vi kan få lagt en til ud i dag eller i morgen. Og forresten, der kommer også en ny... hvad var det nu, der kom en ny ind herinde? Når jeg er inde på Minecraft, som er der i beskrivelsen som altid, der kommer der en ny server i dag klokken 7. Så hvis I vil møde enten mig eller Mark derinde på nogle tidspunkter, der kommer nok til at spille inde på, så er vi i hvert fald der, så kan I komme og spille med os. Alexander, prøv lige se, hvad jeg har spawnet. En bitte kylling. Nej, hvis du nakker den, så nakker jeg dig. Mark, æderkop. Jeg vil have XP'en, Nøs, jeg fik XP'en. Men i hvert fald, der kommer i hvert fald til at være IP nede i beskrivelsen til de fleste videoer. Døde du? Nej, de spawner Mark, tænker jeg lige blevet fjernet på jorden. Fuck, du skal da stoppe mig. Hvorfor hopper jeg, når du hopper? Mark, hjælp! Hvordan kan der spawne en skeleton? Jamen, det gør der, det er fordi... Kan vi vide, om der er en skeleton farm heroppe? Hvem har smadret et hul derned? Det har, hvad nu han hedder, ham der... Jeg ved nok hvem. Nå, din storebror. Nej, oh my god. Få mig lige væk fra dem der, Mark. Jeg bliver nødt til at lige... Sådan her. Mark, stop lige. Jeg bliver nødt til at komme hen til DK-designeren. Han er det ikke inde. Det var DK-designer. Ja. Ja, han er inde. Kom du hen til ham? Nej. Se Per lige dig. Nej, bare vent. Jeg skal hen til Sunday. Jeg skal bare lige hen til DK-designeren først. Jeg er bare lige spawn. Okay, jeg kommer ind til DK-designeren nu. Okay. 0,25 rand. Jeg tipper dig. Okay. Yes. Men nu skynd dig. Bevæger du dig? What? Tilbage acceptere. What? Knæk cancer. Yeah. Er det der DK-designer? Nej. Nej, det der, det er Daniel The Kid. Hvor er du henne? Ja. Jeg er her. Det er DK-designeren. Det er jeg. Jeg skrider for det her sted. Det er også kedeligt. Jeg tror, jeg går ned i miner. Hvordan fanden kan der også komme zombier herinde? Det aner jeg virkelig ikke. Hvad står der på det skilt her? Informationer. De sidste 4 søndage op til juleaften bliver der trukket en gave heldige vinder af en af de 4 gaver, som I kan se oppe på scenen. Okay, så må det her være scenen.
Anden søndag, tredje søndag. Okay. Det er den første søndag. Første søndag advent, anden søndag advent, tredje søndag advent og fjerde søndag advent. Mark. Ja, hvad? Får du adventsgave på søndag? Det ved jeg sgu. Gør du? Ja, for hvad er det her? Ja, og så den 1. december, hvad skal vi lave der? Når der er det ved jeg ikke. Sne, så tror jeg, vi skal gå. Jeg tror, vi skal lave sådan... Den her video, den kommer nok sådan... Hvor langt bliver det? Hvor langt? Den slutter snart, tror jeg. Det er jo bare sådan hurtigt, hvad det er, vi laver. Skal vi bare ikke slutte den af her? Jo. Ja, det var så alt for i dag, og jeg håber, I vil subscribe og alt det der. Ja. Vi ses. Hej hej.